De 5 søjler, kort fortalt. Første søjle, shahada. Shahada er den islamske trosbekendelse. Det er en simpel ramse, som alle troende skal sige. I trosbekendelsen siger de troende, der findes ikke andre guder end Allah, og Muhammed er hans sendebud. Muslimer tror kun på én eksistens af Gud. Vigtigheden af Muhammed. Muhammed er en budbringer, som er udvalgt af Allah til at udbrede Koranen. Muhammed er det perfekte forbillede for alle muslimer, og alle muslimer skal forsøge at opføre sig og være som ham. Anden søjle, salah. Salah er tidebønner, som ligger på planlagte tidspunkter. Den første tidebøn kaldes fajr, som er ved før daggry. Den anden kaldes dua, som er ved middag. Den tredje kaldes asr, som er ved eftermiddag. Den fjerde kaldes maghrib, som er ved skumring. Og den femte kaldes isha, som er efter solnedgang. Tidebønner for muslimer til at planlægge deres tid efter Allah, så de konstant bliver påmindet om ham. Tredje søjle, zakat. Det er et obligatorisk almisse, som alle rige muslimer skal give til de fattige. Det består af 2 faste dele. Zakat al-fitr betales før eidbønnen, og det slutter ligesom ramadanen. Alle skal betale et beløb, som svarer til et måltid mad. Zakat al-mal bliver årligt betalt. Det består af minimum 2,5% af ens formue over et vist beløb. I nogle muslimske lande bliver det opkrævet automatisk, men ofte er det et eget ansvar at betale. Fjerde søjle, savm. Savm er ramadan. Ramadan er navnet på den 9. måned i den islamiske kalender. Den 9. måned er også den vigtigste måned, på grund af Muhammed fik sin første åbenbaring. Ramadan er en religiøs pligt for alle muslimer, hvor de skal faste fra solopgang til solnedgang. Fasten bliver også nævnt i Koranen og er derfor ret vigtig for muslimerne. Ramadanen ligger aldrig på en vis årstid, fordi den islamiske kalender er 10-11 dage mindre. Årstiden har meget at gøre med ramadanen, fordi der er stor forskel på solopgang og solnedgang om sommeren og vinteren. Hvis ramadan er om sommeren i Danmark, kan der gå op til 19 timer mellem solopgang og solnedgang. Grunden til de faster er, fordi de vil komme tættere på Allah. De kommer tættere på Allah, fordi man udsætter ens basale og kropslige behov. 5. søjle, hajj. Den 5. søjle er valgfarten til Mekka. Hajj er for både sunni og shia muslimer, og begge udfører det på samme måde. Alle muslimer har pligt til mindst én gang at tage til Mekka, hvis det er muligt. Økonomi kan være et problem for mange, fordi det er dyrt at rejse til Mekka. Meningen med hajj er at vise sin lydighed til Allah. Ifølge islamisk lov sikrer en korrekt udført hajj, at Allah tilgiver alle pilgrimens synder. Muslimer skal komme der på et bestemt tidspunkt inden for den islamiske kalender, ellers tæller det ikke. Hvis man tager til Mekka uden for tidspunktet for hajj, kaldes det for umrah, eller den lille pilgrimsrejse. Normalt deltager 2-3 millioner muslimer til hajj, som svarer til 0,25% af alle muslimer i verden. Den hyppigste grund til, at alle muslimer ikke kommer til hajj, er, at Mekka ikke har nok faciliteter.